En solskinssøndag i juni blev det årlige veteranbilshow med deltagelse af næsten 1.000 klassiske biler afviklet på Gavnø Slot. Her er entusiaster kommet fra hele landet. Nogle har endda taget den lange vej fra Tyskland for at vise de flotte køretøjer frem. Her er biler i alle aldre, lige fra de helt gamle fra 1920'erne og frem til de nyeste, som kun lige har rundet det kvarte århundrede fødselsdag, som er adgangskravet for at kunne deltage i arrangementet. Vi lægger ud i det franske hjørne. Her ses en Citroën Visa fra 1986. Franskmændene er kendt for at være ret kreative. Her er der f.eks. plads til reservehjul, i det man har lagt motoren ned på siden. Dette giver så et større bagagerum. Her er en lidt ældre, men absolut ikke mindre smuk Renault 4L fra 1964. Den har en motor på 750 kubik, og den yder ca. 27 hestekræfter. Den løber ca. 15-18 km på literen, hvilket må siges at være pænt af en bil for den tid. Post Danmark havde i 1960'erne ca. 8.000 styk i varevognsudgaven af denne model. Den næste bilmodel er en Citroën DS23. DS-serien var en af datidens mest moderne biler. De blev lavet fra 1955 til 1975 og var den første personvogn bygget i Europa med hydraulisk affjedring. I løbet af de 20 år der blev der fremstillet ca. 1,5 million af den populære model. Citroën 11B er nok lidt kendetegn ved, hvad alle husker en god gammel Citroën for, med den legendariske forende. Serien er fremstillet fra 1934 til 1957. Der er lavet ca. 750.000 styk, og den blev efterfulgt af den meget kendte DS-model, som vi så før. Her ses cabrioletudgaven af Citroën 11B. Denne model er fra 1937. Thank you.
Udover de mange biler, som var udstillet, var der også mulighed for, at man kunne købe blade, bøger eller miniatyrbiler til ens private samling. Mange bilentusiaster benyttede det gode vejr til at tage sig en slapper ned bag bilerne. NSU'en her er fremstillet i Vesttyskland. Det er modellen Prinz 1000 fra 1966. Den er lavet i flere modeller. Denne her har en 600 kubik motor. De store modeller er med en 1,2 liters med luftkøling. Vi krydser Europa og drager mod øst til Tjekkoslovakiet. Bilen her er en Tatra 600 fra 1950. Den strømlignede design stammer fra 1930'ernes produktion, og den har en luftkølemotor bagi. Vognen er bygget i høj kvalitet, taget i betragtning af, at den er fra Østeuropa. Men selv kommunisterne kunne præstere at lave noget, som kunne holde. Denne motor er med en V4-boksemotor og med en ret støjsvag luftkøling. Wartburgen her blev fremstillet i det gamle Østtyskland. Modellen hedder 353, og den blev fremstillet fra 1966 til 1991. Når vi har Østtyskland i fokus, kan vi lige så godt gå videre til en anden meget kendt bil, måske nok den mest kendte, nemlig Trabanten. Modellen her er en P60, som blev lanceret i 1962. Den har en motor på 600 kubik med drejeventil indsug i bunden. Den kan yde 23 heste. Modellen her er lavet i to versioner, både som sedan og som denne som van. Den mest kendte Trabant, som vi husker fra Berlinmurens fald, er model P601. Den blev lanceret i 1964, og den forblev i produktion indtil 1990. I P601's produktionstid undergik den en række forbedringer. Den gamle 23 hestes motor blev udskiftet med en 26 hestes i 1969. Fra 1982 blev der installeret 12 volts elanlæg i stedet for det gamle 6 volts system. Og fra 1984 blev der etableret 2-kreds system til bremserne i forhold til det gamle 1-kreds. Og fra 1986 gik man væk fra bladfjedre og begyndte at anvende skruefjedre bagtil. På billederne kan du se nogle af de vitale dele fra Trabanten. Fra Østtyskland skal vi lige tilbage til Frankrig. Denne Renault med det meget franske modelnavn Dauphin Noir er fra 1959. Modellen her blev fremstillet fra 1937 til 1960. Modellen her er designet af grundlæggeren Louis Renault.
Vi bliver lidt endnu ved Renault. Denne er en junior bus fra 1953. Motoren er på 2300 kubik og yder 70 hestekræfter, og den har en tophastighed på 100 km i timen. En bus som denne her var et normalt syn i datidens Danmark i provinsen. Her var behovet for store busser rimelig ukendt. Vi hopper videre, faktisk et smut over Atlanterhavet til USA. Politibilen her er en Plymouth Fury fra 1971. Furyen har som standard en V8 motor med 350 heste. Plymouth Fury-serien var i produktion fra 1956 og frem til 1978. I den tid gennemgik den også ændring af konstruktionen og udseende undervejs. Fra sheriffens vogn går vi videre til en anden meget kendt amerikaner, nemlig en Checker Taxi fra 1979. Den er fra fabrikken Checker, der udelukkede fremstillede taxier til de amerikanske rejsende. De fleste vil nok sige, at der står en smuk Ford A, men skinnet bedrager rent faktisk. Dengang tog man ikke copyright på designet så alvorligt, og derfor benyttede flere bilfabrikanter også denne form for designkopiering. Vognen her er rent faktisk en Chevrolet Sedan fra 1930.